Goddag derude, Brisa her, og velkommen til en video her på kanalen. Velkommen til en video, hvor der skal spilles lidt kamp. Jeg skal spille min første futsalkamp i den her sæson. Jeg har ikke spillet endnu, fordi at coronaen har været her, og jeg skulle have et lille barn, og jeg skulle kunne vise en negativ test, hvis jeg skulle med til fødslen og det ene og det andet. Så derfor så havde jeg sagt til mig selv og lovet Dorte, at jeg spillede ikke før barnet var kommet til verden. Spil i dag, og vi skal spille imod FC Nordhavn, som er oprykker, som har klaret det helt fornuftigt her fra starten. Jeg mener, de har vundet 2 kampe og tabt 2 kampe. Jeg er ikke 100% sikker, men jeg mener, det er noget i den stil. De har i hvert fald klaret det helt godt af et oprykkerhold at være. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal spille i. Det er jo et stykke tid siden, jeg har spillet kamp sidst. Det, enten så bliver det dem her. Jeg kan sige, at de seneste 6-7-8 kampe, jeg har spillet, officielle kampe, der har faktisk scoret, og landsholdet er også med her. Brian Mengel, det er altså guf for Brian Mengel at få sving der, for så laver han en halvløjsa og for venner Chobak. Ej, godt ned af Brian Mengel, og på tværs her får vi endnu en dansk scoring, ligget her i Sportspark. Så jeg er egentlig en god stime, nu er det så bare 10 måneder siden, at jeg har spillet den seneste kamp, så lad os nu se, om jeg er helt rusten, eller jeg rent faktisk godt kan spille lidt. Ellers så har jeg de her sorte fra Adidas, og et par helt nye Adidas. Der er lidt af hvert med, så kan jeg jo skifte, hvis det går helt skidt med det ene par. Men like gerne videoen, hvis I glæder til at se den. Nu skal jeg pakke tassen, og så skal jeg til Frederikssund. Vi spiller i Frederikssund. Frederikssundhallerne. Jeg spiller for det, der hedder FC Fjordbold. Og vi må gerne spille i den her sæson, fordi vi har et landshold, der konkurrerer internationalt, eller noget i den stil. Alt andet sport, amatørsport, hvis man kan sige det sådan, det er jo lukket ned. Der må man ikke spille, men vi går under professionel åbenbart, så derfor så må vi gerne spille, hvilket vi selvfølgelig er meget glade for, men selvfølgelig ærgerligt for alle dem, der ikke kan spille. Der er ikke så meget at gøre ved det. Men nu skal vi afsted. Vi skal mod Frederikssund, og så skal vi forhåbentlig have 3 point. Det er ikke gået så godt for mit hold i starten af den her sæson. De har faktisk kun fået 1 point i 3 kampe. Så vi ligger nede i bunden. Men med en sejr i dag, så rykker vi lidt opad. Så lad os nu få 3 point. Hej med dig. Hvad så? Godmorgen. Er du en frisk fyr i dag, hva'? Er du frisk i dag, hva'? Ja, er du frisk i dag, hva'? Spillede far sin første kamp, efter du er kommet til verden. Og fars hold vinder 3-2. Vi slår FC Nordhavn 3-2. Faren laver assist til det afgørende mål. Far, han scorede ikke i går, desværre. Hans steam, den er lidt ødelagt. Men det var første kamp i 9-10 måneder for far. Ja, og så vinder han. Jeg glæder mig til, at du kan komme med og se kampene. Ja, lidt senere, når du bliver lidt ældre, så kan du tage med og se kampene. Se far score mål forhåbentlig. Det kan du godt. Hvad laver mor? Hun gemmer sig. Vi vinder altså kampen 3-2, og det er FC Fjordbolds første 3 point i den her sæson. Nu er vi over nedrykning, og forhåbentlig går det kun én vej, og det er fremad fra nu af. Begynder du at hoste lidt? Hvad kigger du på? Når jeg spinder derop. Hvad er det? Er det juletræet? Er det fordi far og mor har købt juletræ? Vi har faktisk fået købt juletræ. Min far og mor kommer herover til jul sammen med Dortes mor og Dortes lillebror. Så ja,
Der er juletræ her. Dog der har pyntet op, og jeg skal nok til at lave nogle lidt flere ting her. Jeg ved ikke helt, hvad det er, hun har tænkt sig. Så ja, der er købt juletræ, og der er gjort klar til den 24. december. Jeg scorede ikke i kampen i går, desværre. Jeg havde ellers et par chancer, hvor jeg nok skulle have scoret. Jeg kan godt mærke, at det er et stykke tid siden, jeg har sparket til en futsalbold. Første gang jeg sparker på kassen, der topper jeg nærmest bolden, så det vil sige, jeg rammer nærmest ovenpå, så bolden bare begynder at hoppe. Så der er nogle ting, der lige skal justeres på igen, før jeg kommer helt på toppen igen. Men udover det, så spiller jeg egentlig en fin kamp og skabt en masse chancer. Vi vinder som sagt 3-2, hvilket selvfølgelig var det vigtigste. Det vigtigste var at få de 3 point. Jeg var sådan set lidt ligeglad med, at vi vandt 1-0, 6-2, whatever. Vi skulle bare have de 3 point, så vi ryger over nedrykning og er klar til at kæmpe om toppen, så vi kan komme med videre fra gruppen og forhåbentlig spille finaler. Tror du, vi kan blive Danmarksmester i år? Tror du, vi kan det? Tror du, vi kan vinde i år? Hov, er du lige bare i der? Tror du, vi kan vinde i år? Ah, det bliver svært. Ja, det bliver svært. Jeg ved det godt. Så må vi køre videre her. Der er måske lidt mere mørkt, men han var lidt ked af det, så han må lige komme op til far. Jeg skal også sige, at FC Nordhavn scorede et rigtig godt mål på frispark, hvor han blev sparket helt op i krydset. Det var virkelig flot. Vi tog de 3 point. Og så laver jeg også den her finte i kampen, som jeg laver næsten hver eneste kamp. Jeg laver den 2 gange i kampen, og begge gange kommer jeg faktisk forbi. Og den kan man altså lære ind på brisaakademiet.dk, hvor man kan lære et hav af finter, hvis man har lyst til det. Der kommer også en futsal-sektion på et tidspunkt, hvor jeg så vil tage alle de her finter. I ser mig lave i de her futsal-kampe, og så laver jeg læringsvideoer på det, så man ligesom kan lære dem selv at bruge dem i ens kampe. Og mange af de her futsal-finter kan også bruges i græsfodbold eller på gaden. Man kan bruge dem alle steder. Og de virker alle steder. Det er ikke kun i futsalkampe. Jeg vil lige hurtigt sige, at hvis man bruger rabatkoden JUL2020 inde på brisaakademiet.dk, så kan man faktisk få 100 kroners rabat på vores års medlemskab. Koden kan bruges ind til den 24. december selvfølgelig. Så hvis man lige mangler at købe en julegave, eller man bare gerne vil have lidt rabat, så kan man altså bruge JUL2020, så får man altså 100 kroner rabat. Og vi vælger selvfølgelig også at gøre det, fordi vi ved, at landet er lukket lidt mere ned pt, så derfor så har folk mulighed for at komme ud og træne en masse forskellige ting. Der vil vi selvfølgelig gerne hjælpe folk lidt på vej, så derfor så har vi altså valgt at give 100 kroners rabat endnu en gang. Det er anden gang, vi gør det, så ja, benyt jer af den, hvis I har lyst til det. Hvem kom der? Hå, lille Hammy.
Kan du se dig selv på kamera der? Hvad? Kan du se dig selv? Ja, far, han havde mange chancer i går. Han skulle have scoret et mål. Må vi gøre bedre til næste gang? Til næste gang, ikke? Ja, så må far lige score. Og Brisa Akademiet er altså lavet for ligesom at kunne gøre jer bedre derude, så I kan lære af de ting, vi går og træner på. Det, vi har gået og trænet på i så mange år, vil vi gerne give videre, så I derude kan blive endnu bedre med bolden. Det er derfor, vi har lavet Brisa FC, for ligesom at inspirere og motivere folk til at komme ud og lege med bolden. Brisa FC er mit hold, som du også skal se her på hatten. Du kan meget gerne gå ind og følge os på Instagram, hvis I har lyst til det. Det vil sætte et kæmpe stor pris på. Vi gør alt, hvad vi kan for at inspirere og motivere folk til at komme ud og lege med bolden og vise alle de her forskellige fodboldgrene, der nu end er. Hvad vil du gerne spille, når du bliver større? Hvis du overhovedet vil spille fodbold, vil du spille græsfodbold? Vil du spille futsal? Vil du freestyle? Vil du bare lave tricks? Hvad vil du gerne? Åh, er du glad, der er nogen her? Han er helt vildt fascineret af det juletræ der. Jeg ved ikke, om det er, fordi der er så mange farver på det. De unge kan godt lide farver. Ja, det er så flot, det juletræ der. Og der er julestjerne på oppe på toppen. Nu kommer mor. Han er helt fascineret af juletræet. Nej, har mor bare pyntet det flot? Ja. Har du set den her skat? Hvad er det? Er det, der kom der? Har du set den? Wow. Der er mange farver på den, hva'? Der er mange farver på den. Lyserød glitter. Der kommer der en ny ind nu. En lille fus. Ej, det er dit fodaftryk. Kan du huske det? Du fik lavet. Hva? Vil I se den der? Kan du huske, hvornår du var fødselsdag? Kan du huske, hvornår du kom til verden? Vi håber selvfølgelig, I har nyt at se med. Husk selvfølgelig at like videoen og abonnere på kanalen. Hvis I er med til Hamilton, jamen så kan I selvfølgelig se mere på YouTube, men I kan også gå ind på Dorthes Instagram, dorthes_, hvor I kan følge med. Hun poster en masse med den lille, det gør jeg selvfølgelig også selv, ind på Brian Brise på Instagram, hvis I vil følge med. Og så husk at tjekke briseakademiet.dk ud, hvis I vil lære en masse forskellige ting med bolden. Og man også kan få en masse merch med Brise FC, hvis man har lyst til at støtte projektet og synes det er fedt at gå rundt med noget Brise FC tøj og lignende. Jamen, så kan man gøre det ind på briseakademiet.dk, der ligger et link ned i beskrivelsen. Ellers så håber vi bare, at I nyder dagen, får en fantastisk jul, og så vil mig og Hammy takke af herfra. Det går, Hamilton. Eller er du bare lige glad? Du er helt fascineret af det juletræ der. Hvad? Du glæder dig til jul, gør du ikke? Ja, du gør. Ja, du er så fint. Ja, så er det.